Werder Bremen er inde i en forrygende stime i øjeblikket og er meget tæt på at spille sig på en af de europæiske pladser. Flere point mod Ingolstadt? Det tror jeg. Jeg tror, det bliver 10 ubesejret på stribe på Werder Bremen, der er gået fra at være nedrykningskandidat til nu at kæmpe med om Europa. Jeg synes, det er rent totalt rigtig pænt betalt. Ingolstadt har lukket mindst 2 mål ind i 12 af deres seneste 16 hjemmekampe i Bundesligaen. Har 3 mand i karantæne, blandt andet 2 i forsvaret. Werder Bremen til at score mindst 2 gange til 2,60. Favoritværdigheden er altså hos Thomas Delaney og Werder Bremen.